sælger sig ud af opgaven. Man bliver ivrig. Du skal tænke på, vi har lige fortalt en masse fortræffeligheder omkring produktet, men de sidder og siger nej. De siger jo nej 3 gange inden, at man faktisk kommer så dybt ned i materien, så folk de finder ud af, hvad det er, man har. Og jeg har da også siddet og fortalt om alle fortræffelighederne, og når vi så når ned og siger, jamen, hvis kunden selv taster det ind, og så du sparer en masse mandetimer, så begynder de jo at sige ja. Men så kan jeg jo godt blive grebet nogle gange og fortælle om alle de andre ting, det kan. Og så begynder de jo med det at sige, jamen så prøver vi at kigge på det, og du ved, lige pludselig så er man solgt sig ud af opgaven. Alle sælgere gør det, det er naturligt. Altså, man kan få noget coaching og så videre, ikke? Fordi det er jo menneskeligt nok, men jeg har det sådan, hvis man laver et system, altså, som ligger online, og man så har lavet den fejl, altså hvor man har flere måneder til at tænke sig om, så er man også selv udenom det, ikke? Men det er jo det, vi kan hjælpe med, selvfølgelig, til altså, sell like help. Altså, det er jo et spørgsmål om at komme i gang. Det er nemt.